Halløj, og velkommen til en lidt blandet video. Jeg startede simpelthen med at spille noget Doom og Billy, det var faktisk optaget dagen før. Men det var ikke rigtig nok til en video. Og så spiller jeg lidt squats med Jesper og Saki. Så tænkte jeg, at jeg slog bare det sammen. Og jeg har simpelthen fået ham her. Det var kun den halvvejs igennem videoen, jeg fik ham her. Jeg glemte at optage, hvor jeg fik ham. Man får, hvis man kommer i level... 32, så får man nogle challenges. Og så skal man egentlig bare ned i Holly. Hvis nogle planter, og så sidder han og gemmer sig dernede. Men det er sådan... Altså man får challenge, så kan man bare trykke på den, så kan man se, hvorhen det er. Så det er ikke sådan særlig svært. Jeg glemmer at optage det. Det er lidt dumt. Men jeg er simpelthen blevet babysitter i dag, og passer ham her. Han er så sød. Og det, jeg fandt ud af, det vidste jeg ikke. Det er åbenbart ikke pet. Det er bare et normalt backbling. Så han larmer ikke. Han er bare... Han ser bare sød ud. Så... Ja. Ham kan jeg faktisk meget godt lide. Nå. Ikke mere sniksnakken. Lad os bare komme i gang. Tut. Lang tid ser du sådan derud? Indtil jeg skifter igen. Eller hvis jeg skal gøre et in-game. Men så indtil jeg skifter. Så når du gør det igen, så skifter du tilbage igen? Ja. Vis mig det. Show me. I will show the way. Du har ikke noget skin på endnu. Ja, godt. Der er blot... Okay, det gik lidt dårligt, for du var i gang med at load. Vi tager lige tilbage igen. På en brillerne der. Jeg tager bare briller på. Og han der. Åh, fuck hvor sjovt. Dyn. Gud, det var... level 6. Sådan. Gud, det var så nemt. Man bare lige træner, bare lige et par sekunder, og så bare få nogle kæmpe muller, hva'? Ja, det vil du gerne have, hva'? Nej. Men lidt større kunne der være altid noget. Det vil jeg ikke klage over, men er det ikke så stor her, det er måske lige overkanten. Hvor skal vi ind? Wait, der er noget nyt der. Hvad er det? Ja, er det Kevin? Der er rifts. Wait, hvad? Det er der sgu da også. Er det Kevin? Nej, det er bare noget lille. Det er ikke Kevin. Det er han tager det våben der. Jeg lander lige derovre. Det er nogle andre, der også gør. Jeg er dead. Han har en charge. Okay. Ej. Fuck your mercy, hedder ham der. Det var et voldsomt. Her skal vi hen igen. Ja. Der er det lille ved landet. Der er en lastbil. What? Altså... Så der er ikke noget. Nej. Så... Er der noget i den her? Der er ikke virkelig hånden. Kæft, det er fedt her, hva'? Der er jeg glad for, at jeg lige hårde. Det er godt. Ja, der er... Ja. Det var vigtigt. Det var rigtig vigtigt. Fuck, hvad når det... Inden. Nok en her, den anden er cracked. Og der er to mere. Okay, der er to hold. Nå, okay, så... Men der er nogle bag mig. Okay. Nej, men... Okay. Der er tre hold. Okay. Jo, der er tre hold. Ja, okay. Han danser. Jeg får ham til at danse igen. Nej! Jeg vidste ikke, du kommer ned. Kom. Sådan! What the fuck? Det er fordi, den gang jeg så du var udenfor, så er jeg ikke rejt, at du nåede at komme ind eller noget. Jo. Er det... Det skal det. Det virkede. Ja. Alt gik som planlagt. Har du alle tre? Ja. Nice. Det var ikke flere bandager. Det er jeg ikke havde. Der er der. Hvad fanden laver min karakter? What? Det er så mærkeligt ud. Wait. Hvorfor moonwalker du? Jamen det ved jeg. Slowwalker du? Ja, så jeg rører ingenting lige nu. Jamen, kom ind i bilen. Kom. Kom nu! What the fuck? Hvad laver du? What have you done? Jamen, det ved jeg da ikke. Jeg åbner en kist. En ny bug i Fortnite. Det kan da ikke passe. Kan det? Slow walk. Klogest... Kuna matata. Nu gør den det igen! Hallo! Du skal stoppe! Hvad er det der? Jamen, det er jo ikke noget, jeg gør frivilligt. Det er jo... Jamen, for helvede. Det er nu. Jo, en bot, du er så... Det er jo ikke egen frivillig, den gør. Altså, det er ligesom... Ja, jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tror bare, du er dårlig. Ja, det kan godt være... Ja. Vi er da hoppe rocks der engang. Ja, nemlig. Okay, får man så ekstra fart på med... Men shockwave er lidt. Whee! De skal virkelig fikse det der med, at man ikke stopper op i... Mavet. Ja. Men min boks med at løbe til højre, den har vist fikset sig selv, virker det så.
Okay, det er dejligt. Nå, det er bare lidt bagtalt. Jeg blev lige sniped. Fuck. Nej. Den får dig sgu mig. Jeg er ikke død. Somehow. Hvem er mobbet? Ja. Den skubber mig. Det. Han er efter mig. Jeg er død. Ej, der er 20 oppe. Jeg følger foran våben. Ej. Det. Jeg kommer lige om snart. Hvor er dit kort her? Ovenpå. Okay. Okay. Nå, den ene. Ramme den. Ja, ramme, correct. Nice. Jeg kommer her. Ja, det er ikke den, du skal holde, men der er lov en flop op siden. Jeg vil rigtig gerne holde den der. Ja, du forstår den er dejlig. Mhm. Der er faktisk ikke lille og guldpistoler mere. Hva? Der er ikke lille og guldpistoler mere. Jeg kan ikke huske, ja. Da... Der popper så mange ting op, og der er så mange fisk. Der er ikke lille og guldpistoler mere. Der er kun blå, det er max. Okay. Clean up crew. Oh, hej. Hvad? Du tramper din lort. Ja, det er virkelig til at høre på i dag. Dun, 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 dun. Det er sådan en dramatisk effekt, når hun kommer løbende. Dun, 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 dun. Ja. Ej, det er lidt voldsomt. Og når vi finder nogen, så finder vi resten af søvn. Ja, yeah, oh my god. Der var nogen der. Hey dem. Hvis hvad? Vil du prøve dem? Ja. Du, ej, der er tændt bålet, eller hvad? Ja. Ah, okay, skide godt. Man kan ikke bruge det. Jamen, det kan du, det er det, jeg tænkte også. Men jeg kastede det bare for sjov, jeg så han er correct, han er ramt. Ja. 35 hvid. Jeg tror ikke, han kan lide at handle. Ja, okay. Så du kan fornemme det. Den er lidt strong, den der. Ja. Det kan godt, at den ikke skader meget, men det behøver den heller ikke gøre. For fan. Ej, det er muligvis ikke helt godt det her alligevel. Ej, mangler lige lidt ekstra liv, det kunne være meget lækkert. Vi skulle heller ikke rippe med at have mats den der. Nej, men de er nok mere skjold, end vi har. Men de bliver bare til månen endnu. Nå. Hvis du sådan kan skyde ned og... Holy shit, ja. Har du din charge, tænker jeg? Jo, men den er alligevel charge. Nå. Wow! Han er correct. okay. Skide godt. Oha, okay, nu er jeg. Så hun bliver lige god. Ej, ja, det er godt. Vi bliver ja, levende igen. Vi bliver levende igen. Og så, no. Og så danser vi. Det kan ikke nå. Nå, jo, nej, det, nej, nej. Hej, hej. Hej, farvel. Du skyder bare ud. Ja, det er, nej, okay. Jeg må ikke danse. Nej. Jeg er blevet babysitter i dag. Nå. Hyggeligt. Ja. Kalder du mig kønne? Ja, og, nej, det var med den her, det er jo med Baby Groot her. Baby Groot, du. Den er så sød. Den kan jeg godt lige se. Nå. Ja, den er så cute, og den danser. Ej. Matcher med skinnet. Jamen, det er det. Jeg tænkte, ja. Det passer lidt til. Er det da næsten frenzy? Eller hvad siger du? Ja, det er som op det er. Jeg er ligeglad over i skinnet. Gør det. Okay, vi tager Frenzy, så starter vi det her. Vi har næsten ikke brugt de der mythic items. Ikke meget i hvert fald. Nej, de holder sig væk fra os. De er ikke lige os. Vi kan godt tage til... Det går næste gang, så tager vi det Dooms domain ting. Okay, jeg kan match det derfor. Knocket den ene. Det var ikke en af jer. Wait, bring it. Det er lidt uheldigt der. Nej. Hej.
Jeg kommer lige ned her. Ja. Det der sker, det er, at... Jeg skal være ærlig, jeg gad ikke kigge på den mere. Jeg havde ikke særlig mange mats, så jeg... Det er helt fint. Nej, det havde heller ikke, og du er ikke kønt, og så troede jeg, havde en AR, og så kastede jeg en pukibom i hovedet på ham og mig selv. Det er alle de der styles, man kan få, Saki, til skinsene. Nej. Sådan at sige Jesper i går. Det er sådan, man kan få guld og sølv, og, eller foil, og holostyle til alle skinsene. Hvordan? Ved jeg bare ved stil levels. Nej. Ja, jeg kan lige sende et billede, faktisk, så de kan finde det. Jeg vil gerne se. Hvad skal jeg lige herind? Bap. Det er sådan, at du kommer i level 100, så hver femte level, så unlocker du sådan en style. Så starter du med foil, sådan fra starten af, af sådan to, det er den første, du får, og så videre. Og så, når du har fået alle dem, så kommer guld, og så kommer det der holo der. Nogle af dem, der ser ret fede. Ja. Så max level for at få dem alle sammen, det er 220, tror jeg. Så det er ikke 350 som den gyldne banan. Ah, men der skal alligevel games. Det skal der. Jeg kan heller ikke se nogen. Og der er en bil. Jeg kan bygge om hovedet i bilen. Jeg gør det. Fast i bilen og helikopteren. 120 der med. Jeg kan så snage. Ej, den der benzinbom. Der er også nogen oppe ved tank. Det er selvfølgelig 30, Jesper. Det er det da. Ja. Der ligger noget Iron Man herinde, du. Åh. Ja, det er smart, men... Halv... Det kan jeg ikke særlig meget fortælle. Ja, det er set bedre dag. Jeg vil ikke lige snipe en... Fuck. Oh, okay, han er en burst. Han er sniped. Nice. Det er helt Google. Ja. Hvor er aktiveret man lige eller andet? Big pump. Det er sikkert døde stormen. Vi får sikkert ikke fat i nogen af de items igen. Jeg kigger, jeg har en flopper. Røg, det er over. Den tigger for 5. Det er ikke gennemtænkt, det her. Kom ud, Gynne. Jeg skal have den der med, så jeg kan komme ud. Har du bouncers? Har du bouncers? Ja. What? Ah! Nej. Kom nej. Jo. Kom herned. Hej. Hej. Delivery? Fik du den? Jeg fik boardet. Okay, det var worth it. Ja, det var det. Godt. Jeg er med, kid. Sådan. Samme prøve. Han er low. Åh, oh. Ej, det er de heller ikke. Ud igen. Okay, nu skal han pick access. Nu kan det være han er nok. Sorry. Sådan var de jorde, altså. Hvor fanden er han så på hold med? Ham fra helikopteren, der kom ned, eller hvad? Ellers, det kan godt være, der er flere. Okay, Groot's bold er ikke så ude i vand, kan jeg fortælle. Jeg prøver det igen, der. Ja. 5 sekunder, der står. Okay, jeg venter også lige på den her bold, den er færdig. Jeg prøver bare en smat. Åh, vi danser sgu alle sammen. Jeg har 4 traps. Jeg har også traps. Jeg trapper ham. Ja. Ingen... ja. Hej. Kæft den fest, vi har nu. Det er så sådan, at hugger lidt det her. Det er sgu hukkeligt. Det er ikke hårdt, det er en hiv. Ej, lige lidt. En god babysit, det er. Dog, han har lavet 3, du sætter ham direkte ind i det rum. Det er fejl. Kan jeg lige... Jeg skal... Nej. Nej, jeg skal lige... Det kan jeg ikke. Ja, nej, okay. Ja, okay. Det er selvfølgelig... Bortset fra det, så går det godt. Altså, det er jo min eneste job, der var at holde ham med at sikre, så det er faktisk rigtigt. Det er lidt dumt, det her gang i. Piu. Okay, der var en gingerbread mand, der var irriterende. Han skal nakkes. Han lander i salt. Hvor lander han? Sandt? Ja. Det er jo ikke Dooms domæne. Nej, det er faktisk rigtigt. Han lander i Dooms. Det her har jeg lige glemt. Han lander der. Det er rigtigt. Jeg tager har I jamt dig på den? Jeg har fået en pistol. Dooms er der, og jeg ramte ham ret hårdt. Men han er en, der har Dooms med ned. Venter til de åbner for keycorder, og så laser vi ham. Hvad? Han kommer der. Okay. Han er laser. Kæmpe laser. Gør det ved ham. Han er lige bag dig til. Åh nej, han har 20 HP, 24 HP. Han er der fandme, den dumme kagemand. Ej. Okay. Jeg fejler aldrig Doom igen, han er basen. Der er egentlig over ham, der tager ham nu. Jeg fik ham. Men der er nogen, der tager på våbnet. Fuck. Han spiller fodbold. Sådan Jesper. Og det er bare rigtig fedt. Nå. Nokket en. Man kan bruge den ud gennem bilen, okay.
Voldsomt. Hvor var slæfter? Jeg kan ikke se den. Hvor den taget? Nope. Næh, jo. Det kan man. Åh. Oh. Rimelig hårdt den der svømmelige. Ja, der var to af dem. Det er virkelig ikke så godt i vand. Jeg har også en combat, det er ikke så fedt. Egentlig beskyndende. Det er min bug. Ja. Shotgun skud tilbage, det er ikke fedt. Han tager ramt 172, han er. Han er nok. Og så. Jeg har ikke nogen mats. Det er mit reboot, det her. Nå, nå, det er. Det er vores hangaround. Wait, der er en vold i lobbyen, men den vil jeg da gerne ind i. Ej, der requires keycard. Hvad er det for en lort? Åbne op. Hvor, dagen, hvor den ikke bare flyver ind over mappet, den her, og bliver til POI. Ja, det kunne godt være. Ja. Yeah. Den er ren loot-lag-agtig, så man bare kan bruge de der gliders. Ja, det kunne være meget fedt. Der er man ikke i tvivl om, hvor vi skal ind på den bus her. Nej, det er Holly. Det... Vi lader Holly i første game. Nå, okay. Jeg er næsten stadig ikke tilgivet, Jesper. Vores strat med at lande ved hullet. Okay, så det er bare mig. Okay, super. Ej, der tror du ikke. Ah, fuck. Okay. Ej, men... Jeg taber lige mit spil. Hvad så er det der, man skubber det her? Ej, nej. Jeg har ventet på det der. Oh my god. Altså, havde det ikke været sådan noget, så havde jeg ikke haft noget problem med at dø. Men jeg skulle lige holde mig liv. Ja. Forstår det. Look at baby Groot. Ej, han er så... Ej, det er faktisk, jeg lige kan se, hvad det foregår. Han er så sød. We made it. Hården. Ja. Yeah. What? Okay. Du spiller det meget, ligner det, men altså. Ja. Det er kontor. Ja, det er kontor, ja. Ja. Umiddelbart ikke et særligt fancy kontor. Nej, men der er et badeværelse. Ja, men der er ingen skrivebord. Det går, hvad det var, det er, så det blev smadret. Er der også sådan en skilt herude foran, hvor der står... Law offices of Jennifer Walters. Wow. Kobe. Der er en, der døde i stormen, og så Jesper, han blev... Den er nemlig rebootet. Ja. Yeah. Kan vi få Jesper? Det kommer to mand løbende over med Jesper. Det ved jeg ikke. Jeg kommer nemlig. Jeg hørte den ene dag, der får jeg fra nummer 2. Hvordan får han den væk, der? Dommer. Jeg er på vej. Ja. Det var ikke ondt. Nej, den ene er cracked. Booms. Igen. Igen. Oha. Igen. Ja. Det skal vi. Jo. Det var det, jeg fik Doom. Nice. Jespers kort skal vi også lige føre det. Sådan en der. Bare føre den her. Det er lidt spændende. Det var faktisk... Det var faktisk perfekt. Den der. Getting in! Jamen, boogiebombs, de er, eller ikke boogiebombs, LMG'er, de er sjove. Kom, Paule. Han skal pushes. Han er low. Han er low igen. Fik ham. Nice. Jeg tror ikke, han kan lide min LMG. Han er så derinde. Hej! LMG. Ja, den er så dejlig. Sneaky måske. Hvem er det? Oh, ja, altså... måske ikke. Det kunne være også... Altså, hvis vi smadrer det derunder. Men hvad fanden tog min... Satan, der er min skar. Tag det afsted på. Altså, lidt måske. Kom lige ned, så vi kan... Jeg sidder fast! Ja. Sådan, hej. Ja, det er sådan der, kan du gøre. Jeg kan godt sådan der, hvis man bare går op fra midten af. Så kan du også edit den en gang, sådan i hjørnet, måske. Hvis du gør sådan der. Hvad var det der? Ja, men altså.
Hvad kan du ud? Hvad er det betalingen? Ja. Tak. Please, at det er vindende zone. Fuck! Kom inden for 50 sekunder. Ja, det er jo, ja. Jeg tror lige snart, de er færdige med at fight, så vil de gerne udvåge det. Det kan være lige meget godt. Ja, men det var time to go alligevel, så det er... Ja. Nice LMG. Åh, LMG fight. Ah, han vandt den. Fuck. Han er... Oh, okay. Men det var et afstand. Det gik jo alt som planlagt, hva'? Jeg kigger af det. Nice. Nej, så kan de se, vi er bedre. Okay. Eller, det kan de selvfølgelig, så jeg er åbent ikke, men altså... Okay, for det er droppet værre. Det er ikke pyntet særlig meget. Oh! Der kan man prøve. Altså, vi er stadig i zonen. Ja. Ja, ja. Vi bliver siddende. Oh, amor. Det er et talt tidspunkt med vædbolden. Det er ikke så. Nej. Kom der nogen? Nå, det er ikke der hopper ned eller sådan noget. Jo. Ja, det kommer ind der. Let's go! Kom så, ja! Åh, vi skal tjekke ham. Åh, det virkede. Hvad sker der, hvis man parkerer en helikopter fra en der? Ingenting, okay. Vi tætter. Ja. Prøv så at hoppe ud, når det er. Og hoppe op på helikopter. Ja, han er cracked. En er low. Han er ikke tilfreds med min LMG her mere. Cracked igen. Han er også hvid. Han er hvid igen. Nice. Nej, jeg står for at overveje lidt at gå ud, men... Ja, vi må lige farme. Ja, det er 5 tick, så... Kom ind i hans boks. Der er nu, at han kommer ud her. Nok en. Det er han ikke tilfreds med, det der. Det er jeg i hvert fald ikke. Ham dernede er nu. Der er en flopper her, Nisper. Flopper. Og en crash battle. Det kunne have været... Ja, det kunne have været fedt, men ja, det skete ikke. Han goodballer. Oh. Han smadrer crosspadden. Crosspadden, crashpadden. Ind i den boks her. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved ham. Ui, det var så tæt på det der, nej! Oh, han er op på mig. Oh, what, der er ikke nogen væg der. Oh my god. En bil? Oh, nej, den er der er en kug foran. Ej, jeg kan ikke komme op der. Lige foran givende. Lige ned foran. Er han venlig nu? Oh, BX. Han er en venlig gut. Tvigter du. Gør det ved ham, kønne. No. Hat hans. Der går lige 2 sekunder igen, så. Ej, men hvad er det fedt, det der? Jeg må lige vente 10 sekunder. Jamen, der betrayer han mig, men altså... Ja, han kan se, han kan også godt lide Groot. Tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg skal lige... Så er den der. Ui. Nej. Jamen, så venter vi lige 2 sekunder mere. No. Skal I bare nakke ham? Jeg tror ikke, det bliver ræst. Nej. Han betrayede mig! Det skulle han ikke være en del af. Så han skulle sige snit. Wow, den bitch. Bare for jeg skulle til at betray ham, så skal han ikke til at betray mig. Du kan tage ned på kønskrop. Han får healing igen af det der. Men nu han får ikke healing af Gud Storm. Sådan. Der! Oh, han kan ikke mere til nu skal jeg lige... Hvorfor starter den hele hælden i... Sådan! Nej, jeg kan ikke finde... Ja, det bliver ikke noget at tage det ud for kønne af. Nej, det gør det ikke. Det ja. Hvorfor starter den også sådan langt væk? Det er da pissiterende. Altså. Så... Ja. Så starter den.